og velkommen til den her video. I dag vil vi gerne lave en slik-challenge. Sådan en her sort en. 1, 2, 3. Vi kan få point fra 1 til 10. Jeg bliver en til den her. 8. Røde nogen. 3, 2, 1. Det er 5. 5 stjerner. 6. Og der fik vi lige 2 rækposer. Det er sådan nogle her. 3, 2, 1. De er lidt sure. Meget. Jeg giver den 5. Ja. Så har vi sådan nogle her is. Det er ikke fordi det er is. Nej, det er ikke rigtigt. Vi starter med 2. Jeg klarer den 9. 9. Når man er syg. Gør det ikke? Ja. Se, det er en karamel med 3. Det var vi enige om, ikke? 1. Så har vi sådan nogle her. Og ja. Der er 3. En 7 for mig. Ja, også for mig. Anden en. Den er hård. 5. 2. Er kristen. Hvorfor har vi ikke noget vand til det her lort? Nu er der sådan noget hvidt inde i. 2, 1. Syv. Altså en 9. Hvor der er sådan. Ja. 1. 3. Og den her giver jeg 8. 10. Højt på 1. Først den der er lidt grå, den har vi lige smagt på. Det er sjovt, ikke? 5. Så den giver jeg 5. Hvad giver du den? Jeg giver den 5. Også 5. Jeg giver den 3. Jeg giver den 4. 7. Ja, 7. Og der står babes. Jeg giver den 7,5. Og 8. Au. Jeg giver den en 9. Jeg giver den en 8. Så er det jo. 3, 2, 1. 5. Så har vi sådan nogle her. Det er kigummi, tror jeg. Og ja, og så har vi sådan en her. Okay.
giver den 8. Ja, det skal. Den giver jeg 10. 10. Ja, 10. Jeg skal lige tage spiser hende. Giver den 5. Jeg er 10. Så må vi jo bare sige farvel. Ja, det var alt for den her video. Håber bare, vi ses igen. Husk at give et like, abonner og kommentere. Hej hej.